Hans liv var fucked up af alle mulige forskellige ting, og alt det han tog gjorde ham næsten blind. Hans øjne var lukket for alt der var så åbenlyst. Han havde endnu ikke opnået sit første kys. Han er blevet bidt af alkoholens tag og har svært ved at leve op til samfundets krav. Hun står på broen og har mildest talt opgivet, har haft for mange problemer og har droppet liv. Hun er klar til at springe, men er bange for højder. Hun var selv venstrehåndet, mens de andre var højre. Hun kunne ikke se gennem lyset, men var bundet til mørket. Hun blev ramt, da han stak hånden op under skørtet. Hun kunne ikke fatte, hvad det var, han gjorde. Efter alt det, der skete, var der ikke noget på tur. Han sidder på gadehjørnet og tænker over livet. Men fordi han er på trip, har han helt opgivet. Hvordan gik det så skidt? Hvordan går det så skidt? Hvad sker der lige for det her fucking trip? Han kan ikke klare det mere, siger det må stoppe. Men hvis han gør det, ligger alting for højt oppe. Han kan ikke nå, når han rammer bunden. Men så han sig selv, så hun frøder munden. Hun tager et skridt tilbage og vil tænke på de lyse sider. Hun vil allerhelst tilbage til de gamle tider. Tilbage til der, hvor drengene var charmetrolde, og hvor det ikke var med smerten, de kunne forvolde. Hun ser en dreng, som der sidder på hjørnet. Slet ikke som de andre, men helt fortørnet. Hun tager modet til sig og griber chancen. Hun tager det første skridt for at tage distancen.